Nu stopper, så stopper hun. Hun ville også helst sove med ridehjelmen på i går. Hvad? Ja, men ja, vi har været ude og investere allerede. Hvor ser man så noget hen? Det må have været YouTube eller et eller andet. Ja, den er lagt ud. Det er da ikke så rart at se. Nej. Hvor ser man så noget hen? Det er rigtig sødt. Ja, det sviner meget.
stakkels hest, hva? Det har du da ikke sagt noget om til far. Har du da set det? Du plejer ellers nok at skulle vise dem. Nej, jeg sov ikke. Nej, det gør jeg ikke. Så vil det. Det er perfekt vejr, mand. Ja, det er dejligt, man kan få shorts på igen. Ja, I må få nogle ride shorts. Man må sy nogen selv. Du kan sagtens få shorts på at ride, men så får du bare brandmærke. Gør man det? Ja. Så hvis indianerne kunne, så kunne I kan I vel også? Det rider jo ikke uden sæde. Nå, det er på sæden, man får det af. Nå. Må jeg slukke videoen nu?